Indenrigs og udenrigs er lagt sammen i Københavns Lufthavn. Alle indenrigsfly parkerer nu centralt i lufthavnen. Herfra er det nemt at skifte til en af de 156 direkte ruter videre ud i verden. Skal du videre ind til centrum af København, så tager det fra ankomstgaten 6-10 minutter at gå til metroen eller toget. Fra den gamle indenrigsterminal kunne det tage op til 20 minutter. Turen med metroen til f.eks. Kongens Nytorv er den samme, 13 minutter. Så rejsen fra Aalborg Lufthavn til Kongens Nytorv kan gøres på en time og knap 10 minutter, inklusiv 45 minutters flyvetur. Når du rejser hjem fra København, tager turen fra Kongens Nytorv til du lander i Aalborg Lufthavn lidt længere. Blandt andet fordi Københavns Lufthavn er større. I sikkerhedskontrollen er der ansat flere folk. Langt de fleste kommer igennem på under 5 minutter, og alle kan regne med at være igennem på under 15 minutter. Husk, at flyselskaberne beder om, at man skal være ved gaten 20 minutter før afgang. God tur til de flere end 870.000, der hvert år flyver mellem Aalborg og København.